peace and love for everyone, for everyone. Tak til DJ Lovely og DJ Sushi. Tak skal I have. Keep it up. All right. This is my prayer. This is my wish. Vi holder ikke store taler og sådan noget, men som Sara, som vi kender det med mig i spidsen i hvert fald, lakker mod enden, og vi har en kæmpe stor fødselsdagsfest, og vi bliver nok så mange af brandmyndighederne ved rygbrydene, men det går sgu nok den 27. juni. Men jeg har lyst til at sige noget om en idé, vi har fået om, hvordan det her kan fortsætte efter 12 år. Man kunne kalde det skal det nok ikke hedde, i stedet for som Sara, så hedder det som arbejdstitel, som Sara-rammen. Fordi at det er nemmest at sige, hvordan det er. Jeg har booket det her sted, ligesom jeg plejer, i fester næste år, til oktober og til december. Og i stedet for, der er flere, der har banket på, jeg vil godt, kan vi nogle stykker, der har snakket om, nogle seriøst, nogle mindre seriøst, gerne fortsætte, men jeg synes, det var rigtig spændende at lave det rigtig, jeg ved ikke, hvad de rigtige ord er, men demokratisk, folkeligt. Der er en ramme, der er en booking, det vil sige et enkelt menneske eller en gruppe af folk eller workshopledere kan simpelthen gå ind i den her ramme og bruge vores hjemmeside, bruge vores Facebook-gruppe med 2600 mennesker, og bruge min mailliste og bruge booking af det her sted. Og så skal der nok være nogle grundprincipper, det vi vil udvikle. Der skal måske altid være en workshop, fordi det giver en helt speciel stemning, at man har været sammen. Og så videre, og så videre. Og det skal være noget med en masse dans, som måske skal lede. Ja, så måske skal lede sammen, så det er måske en rigtig god idé. Hard moves. Og det kan jo være 5 veninder, der snakker om, vi skal altså have noget musik, eller vi savner nogle DJ's, eller vi er 8, vi vil godt prøve noget nyt. Og så tager man ansvar for den booking, der er her. Og jeg tror, hvis man samler mere end 70-80 mennesker, så har man betalt, hvad det koster, inklusiv lys og lyd og leje lokaler, og måske nogle af de ting, hvis man ikke vil dekorere det selv. Det kan være, at man vil lave en forårsfest, og så vil man have en halv bøgeskov herind, whatever. Det kan være, at man vil lave en maskebal i den ramme, men med den grundenergi, der er. Så mange spillere kan komme til fadet. Nogle, der måske har en lille event med i maven, nogle, der gerne vil prøve et samarbejde af, eller nogle workshopledere, der godt vil sige, jamen, vi vil også gerne holde festen bagefter. Og hvis der kommer mere end de her 70-80 mennesker, så bliver der et overskud, det tager man som med sig. Det er ikke noget, jeg skal spille guld på den måde. Det synes jeg er en rigtig spændende måde at få sluppet fri på alle kreative kræfter, så det er folket, der ruller som Sara hjulet. Det kunne prøves. Det kan være, at det går af paradis til, og så fortsætter vi. Det kan være, at det ikke fungerer, men jeg synes, det skal prøves. Og der er allerede nogen, der har sagt, jamen vi vil gerne Isak, som sidder et eller andet sted herinde, vil gerne tage oktober. Og hele ideen kom, fordi der er en gruppe mennesker, der kom ind og sagde, vi elsker latin, vi vil godt lave noget latin-workshop. Men hvis som Sara, ånden, hvad det så end er, det er noget flygtigt, men alligevel er det noget, der gør, at vi sidder her. Jeg synes, det er vigtigt, at der er noget hjerte, der er noget kærlighed, der er noget mere ærlighed og åbenhed i det, vi gør, når vi er her. Det skal vi prøve at bevare. Så jeg synes, det er en rigtig spændende idé, og jeg har så selv sat mig på junifesten og lysfesten til december. Så kan vi jo lave noget som Sara Classic, ligesom de gode gamle dage. Men jeg synes, det var spændende. Og jeg siger det her for, at jer, der har gode idéer til hvad som helst, at så kan man få den her ramme og afprøve de idéer i. Så derfor skal I endelig komme hen i aften næste gang, eller via hjemmesiden, eller ringe. Lad os få den her bold skudt af, og lad os se, hvad der kommer ud af det. Og det kan være, at den ender i hænderne på nogle meget kapable mennesker, som vi alle sammen godt kan lide. Jamen så er det det. Det kan også være, at det ender som en meget spraglet blomst med mange forskellige farver fra måned til måned. Det skal prøves. Er det til at forstå?
bliver jeg helt generet. Nu skal jeg tage rummet og åbne dernede. Vi holder en stor fødselsdagsfest den 27. juni, og lad os fylde det her sted til bristepunktet, og det bliver en spraglet pakke af alt muligt. Og så får I fandme den næste idé, nu sidder ned og er så dejligt stille. Der kommer en masse festivals og retreats og workshops over flere dage i sommeren og sensommeren i Danmark. Jeg synes, det var interessant at give alle de her festivals et vindue om eftermiddagen herinde med boder, men også at de fysisk, vi laver et levende katalog over det, man kan opleve på de her forskellige festivals. Og der er positiv stemning. Det vil sige, hvis man har en festival, hvor der er hvad er det, vi har på Møn Festival, en Sufi, verdens Sufi-leder, jamen, så laver vi lige 20 minutters workshop i det, som man så kan opleve om eftermiddagen, og så som Sara om aftenen. Så hvis jeg har nogle workshops eller retreats eller festivals lidt med lidt mere kød på, hvor man eventuelt kunne plukke fra programmet og lave det til en buket, så er det det, vi måske prøver. Så det er jeg også meget velkommen til at byde ind på. Giver det mening? Fedt. Det prøver vi. Jeg er sikker på, at vi vender tilbage med våde øjne til næste fest. Og gæstebøger og whatever. Har vi... Sådan skulle det være at undervise i folkeskolen, tror jeg, der er mange lærere, der synes, det er. Skal vi danse videre?